hedder Fatty, og jeg er studerende på Aalborg Universitet. Jeg synes, at det vigtigste integrationsproblem er, at minoritetsdanskere ikke føler nok tilhørsforhold til landet. Jeg tror, det vil hjælpe rigtig, rigtig meget, hvis flere af de føler sig hjemme i Danmark. Jeg tænker også, at vi kan løse det her ved at tale pænere om minoritetsdanskerne. Vores fælles interesse som danskere, det må være, at alle borgere de føler sig hjemme i Danmark. Det tror jeg vil løse en lang række af andre integrationsproblemer.